Dette her er min modul 3 opdriftgasfilm. Her i første opgave skal jeg varme beholderen op et par sekunder og forklare, hvad der sker med trykket. Hvis vi lige prøver at varme beholderen op lidt, op til måske 400 Kelvin, så kan vi se, at trykket i beholderen stiger. Grunden til, at det stiger, er på grund af Gay-Lussac's lov om, at forholdet mellem vores temperatur og vores tryk i vores beholder er ligefrem proportionalt. Men dette gælder kun, hvis det er en ideal gas. Jeg har nu sænket varmen igen til de 300 Kelvin, og nu vil jeg som i opgave 2 prøve at gøre volumen af beholderen mindre, og forklare, hvad der sker med trykket og temperaturen. Hvis vi gør det her en smule mindre, så kan vi se, at både temperaturen stiger og trykket stiger. I forhold til Boyles lov vil når man gør volumen mindre eller større, så vil trykket enten henholdsvis blive større eller mindre, da de er omvendt proportionale. Du ville kunne gøre volumen mindre, hvis du gjorde det meget, meget langsomt, uden at det påvirkede temperaturen. I dette tilfælde påvirkede det så temperaturen en smule, da den steg med ca. 318 Kelvin. Men hvis vi så lige prøver at køre den hurtigt ind, så vil du se, at temperaturen stiger endnu hurtigere end før, i det jeg gjorde det langsomt. Vi prøver lige at køre den ud igen. I den sidste del her vil vi så prøve at holde volumen konstant, og så vil vi pumpe flere partikler, altså øge stofmængden. I idealgaslinjen vil det være øge N. Så pumper vi lidt flere partikler ind, og naturligvis vil vi selvfølgelig se trykket stige, i det der kommer mange flere partikler inde i beholderen, som så presser på væggene her.